God eftermiddag og velkommen til denne her ATV Tech Talk, som hedder Kan strategierne bruges til at evaluere en teknologi? Mit navn er Martin Bæk. Jeg er koordinator for ATV-temaet Teknologi for bæredygtighed, der sammen med ATV's teknologiske vismandsråd er vært for arrangementet i dag. Før jeg giver ordet til moderator professor Michael Hausild fra DTU, får lige en hurtig indflyvning til programmet og teknikken bag dagens arrangement. Vi livestreamer. Derfor er det kun muligt for os her i det meget hektiske produktionsstudie i Blocks at sige noget og være med på kamera. Derfor behøver I ikke bekymre jer om at tænde for mikrofonerne, slukke for mikrofonerne, tænde og slukke for kameraet og den slags. Det ordner vi her, og det er kun oplægsholderne, der har mulighed for at komme med billedet. Derfor, hvis du vil stille nogle spørgsmål i løbet af arrangementet, og det håber vi selvfølgelig, at du vil, så skal du gøre det i chatten. Og det er jeg sikker på, at mange af jer allerede har prøvet rigtig mange gange her i løbet af det sidste års corona-delvise nedlukning fra 10 til 18. Vi overvåger løbende chatten, og i det omfang, der er tid til det, hver gang oplægsholderne er færdige, så er der mulighed for at stille spørgsmål. Men vi har også en session sidst i programmet, hvor vi har også tid til spørgsmål og svar, Q&A, og der kan vi samle op. Og hvis der alligevel er nogle spørgsmål, som vi ikke når der, så vender vi også tilbage og svarer skriftligt. Så der er absolut ingen grund til at holde jer tilbage på nogen måde. Tværtimod, jo flere spørgsmål, jo bedre. En ting, I skal huske, når I stiller spørgsmål i chatten, det er at bruge den lille funktion over der, hvor man stiller spørgsmålet, til at skrive jeres navn. For så kan vi sørge for at få præsenteret det ordentligt. Og ellers så kan vi ikke vide, hvem der stiller spørgsmålet. Og det er altid ret mit navn på, så det vil jeg opfordre til i hvert fald. Vi har 2 timer foran os, og vi har faktisk ikke planlagt nogen pause. Men det håber jeg, I kan klare, enten ved at blive siddende, eller også så må I lige snige jer ud for at fylde kaffekoppen, eller løbe på toilettet, eller hvad der nu skal til. Det hedder biobreak, sådan nogle dage, ved jeg. Men ellers så håber jeg, at I vil nyde arrangementet her. Vi er rigtig spændt på at præsentere analysen for jer og få jeres feedback. Og før jeg giver ordet til Michael, så vil jeg bare lige sige, at vi optager arrangementet i dag, og det er vores plan at lægge ud på hjemmesiden efterfølgende. Så dem, der ikke har mulighed for at være med i dag, de får mulighed for at se det i den sammenhæng, eller på andre platforme. Det var alt herfra. Jeg vil gerne give ordet til professor Michael Hausild fra DTU, som er formand for ATV-temaet Teknologi for Bæredygtighed. Værsgo, Michael. Tak for det, Martin, og også for mig velkommen til alle til det, jeg tror, der bliver en rigtig spændende eftermiddag. Som Martin siger, så har jeg haft fornøjelsen af at være formand for ATV-temaet Teknologi for Bæredygtighed, hvor vi har i det sidste halvandet år arbejdet på et projekt med finansiering fra Villumfonden med henblik på at prøve at finde ud af, hvordan ATV kan opbygge og styrke sin rolle i forhold til udforske temaet teknologiens rolle i den bæredygtige omstilling. Altså, hvordan kan ATV være en stemme i den debat? Hvad skal være ATV's input? Vi har fået støtte fra Villumfonden til at udføre et stort projekt der, og en del af det her projekt er det, I skal se i eftermiddag, som er en første udforskning af, hvordan kan man vurdere teknologier i forhold til FN's verdensmål, de 17 SDG'er. En af de ting, vi er blevet skarpere på i den her proces, det er vigtigheden af et systemisk perspektiv. Det er vigtigt, at vi ser teknologien i sammenhæng med ikke bare sig selv og sin umiddelbare bruger, men også de andre systemer, den spiller ind i forhold til, og i virkeligheden også, at vi tager et livscyklusperspektiv på teknologien. Altså, vi har hele værdikæden omkring teknologien med, fra udvindingen af råstoffer over produktion af teknologier, over deres brug, den ydelse, de leverer, de behov, den er med til at tilfredsstille, og selvfølgelig også afvikling af teknologien i den anden ende, cirkulær økonomi og sådan nogle ting. Så det er den ene ting i den, og den anden ting,
det er, at det er jo vigtigt, at vi kigger på alle relevante, bæredygtighedsrelevante påvirkninger, som teknologien kan have. Og her der repræsenterer FN's 17 verdensmål jo en meget fin konkretisering af, hvad er det egentlig, vi taler om, når vi snakker bæredygtighed. Og det er det, der er baggrunden for den præsentation, I skal se senere, hvor Vigand og Måø har udført et projekt, hvor de har fokus på en specifik teknologi omkring digitalisering. Men selvfølgelig også med, altså det som er vores fokus her, er jo også, hvordan kan det her bruges mere generelt. Vi er så heldige, at vi har tre gode opponenter, som efterfølgende vil kommentere styrker og svagheder ved det, de har set ved det studie, som Vigand og Måø har lavet. Og til allersidst, efter vi har haft en Q&A-session, som Martin snakkede omkring det her studie, vil vi få en præsentation af en kortlægning af systemiske bæredygtighedsperspektiver på tværs af Europa, som vi i Danmark kan søge inspiration i. Så vi har en spændende eftermiddag foran os. Og med de ord sagt, så vil jeg gerne starte med at præsentere invitere vores første oplægsholder, som er Jan Pris Heie, som er professor på Roskilde Universitet i bæredygtig digitalisering. Han er en af de digitale vismænd i ATV, Akademiet for Tekniske Videnskaber, og et af Roskilde Universitets tre partnermedlemmer siden 2012. Han har repræsenteret vismandsrådet, de digitale vismænd, i dette her projekt i udarbejdelsen af analysen. Og titlen på hans oplæg i dag er IT, digitalisering og bæredygtighed. Så Jan, jeg vil gerne give ordet til dig, og så vil jeg selvfølgelig opfordre dig til at prøve at holde dig inden for de 10 minutter, der er afsat til din indledende præsentation her, så der er tid til nogle spørgsmål efterfølgende. Ja, det skal jeg nok. Som sagt er jeg professor på Roskilde Universitet og adjungeret professor på IT Universitet, har været digital vismand siden 2014, hvor det digitale vismandsråd blev oprettet. Jeg forsker især i organisatoriske og ledelsesmæssige aspekter af IT og er leder af den her forskningsgruppe Bæredygtig Digitalisering. Så et naturligt spørgsmål, hvad er sammenhængen mellem digitalisering og bæredygtighed? Digitalisering handler jo om, at IT kommer ind alle vejen og muliggør nye ting. Så det der med at have IT liggende i en IT-afdeling eller IT-funktion, det er blevet overhalet af virkeligheden, fordi IT er blevet centralt i alle funktioner i rigtig mange virksomheder. Og det har muliggjort nye ting. Måske har det ligefrem disrupted. Der er ikke mange, der bruger en fastnettelefon mere. Der er ikke meget, der hedder LP-plader mere. Og sådan kan vi give en helt stribe eksempler på, at det digitale har disrupted på en række områder. Men digitalisering er selvfølgelig ikke løsningen. Ikke selve løsningen på klima- og bæredygtighedsproblematikken. Men det, der er interessant med koblingen af de to, er, at vi kommer kun i nærheden af at løse problemet, når IT eller digitalisering indgår som et bærende element i det. Og det, man hele tiden kan diskutere, det og har gjort mange gange, det er jo, om IT-computer er en belastning eller en aflastning. Og hvis man for eksempel tager en moderne bil, så indgår der jo mere end 100 computere i sådan en bil, der konstant skal tale sammen. Så umiddelbart tænker jeg, at min plug-in hybrid er god for klimaet. Men det har jo været meget diskuteret, og der kommer det her livscyklusperspektiv ind. Så man er nødt til at kigge på hele livscyklen og hele systemet, altså at anlægge et systemisk perspektiv, for at kunne svare på, om det er en belastning eller en aflastning. Og det at kigge på hele systemet, det er FN's verdensmål. De kommer rigtig godt rundt om rigtig mange relevante ting. Så det har været en fornøjelse at være med i det arbejde, som I får præsenteret lige om lidt. Hvis vi generelt kigger på grøn IT, eller bæredygtig digitalisering, kært barn har mange navne, så er der masser af eksempler på grønt design, som superoptimerer
grøn er defineret for snævert, systemet og dets omgivelser er ikke præcis defineret, eller vigtige forhold er glemt eller ignoreret. Derfor er noget af det, jeg har arbejdet med, det er at to ting, vil jeg meget kort præsentere. Det ene er et projekt, jeg er i gang med i øjeblikket, som handler om at få, at vores batteriteknologi ikke er god nok endnu. Så der har vi fået penge fra EU Interreg til at kigge på at få lavet noget, som motiverer forbrugerne, husholdninger, til at bruge strøm, som vinden blæser. Altså, så de kan tilmelde sig en vaskemaskine eller en plug-in hybridbil eller hvad det nu er, og sige, at jeg vil gerne have den opladet eller have strøm til den på der inden for den og den periode. Og så kan elselskabet bestemme, hvornår har vi grøn strøm til rådighed. Så det arbejder vi på. Så har jeg også arbejdet på nogle generelle principper sammen med professor Richard Baskerville fra Georgia State University og professor Janne Rikker fra Køln på at lave nogle grønne principper. Og det er designprincipper, så når man skal designe noget teknologi og gerne vil have, at det bliver bæredygtigt, og her tænker vi på digital teknologi typisk, så har vi nogle af de her principper. Og jeg har taget et enkelt med, som er interessant. Det er princip nummer to, at man skal identificere interessenter. Det er der ikke noget nyt i, det skal man altid i alle projekter. Men det, der er særlig vigtigt her, er, at man ikke kan nøjes med at se på interessenterne i dag, men også nødt til at gøre sig klart, hvem er alle de fremtidige interessenter. Så det er en del af det systemiske at tage stilling til de fremtidige interessenter. Jeg prøver at tegne det på et billede her. Så typisk er det, når vi udvikler nogle nye ting, nye teknologi, så tager vi udgangspunkt i det eksisterende behov. Det er det, der hedder present need til venstre her på min slide. Og så laver vi et design, og der involverer vi de stakeholders, som er rundt om, og som har det her eksisterende behov. Men hvis vi skal lave ting bæredygtigt, hvis vi skal designe bæredygtigt, så er vi nødt til at kigge på, hvem er de fremtidige interessenter, og ikke bare hvem er de, men også hvilke behov vil de have i fremtiden. Så en del af det system, vi er nødt til at kigge på for at kunne lave ting bæredygtigt, det er også, hvordan kommer tingene til at se ud i fremtiden. Så det er der, hvor det nye rigtigt kommer ind. Det var et af principperne. Jeg regner med, at jeg kigger på et andet af principperne lidt senere. Men det er altså meget vigtigt. Nu er det princip nummer to her, Identify Stakeholder Relationships Within the Ecology. Princip tre handler om at afgrænse systemet og brugerne nu og i fremtiden præcist. Princip et handler om, at vi ikke bare skal se på de omgivelserne snævert. Vi er nødt til at se på hele systemet, og det er der, at SDG'erne, verdensmålene, kan give os noget. Så det var, hvad jeg havde tænkt mig at sige lige nu. Tak for det, Jan. Og tak for at holde dig meget fint inden for tiden. Der er, jeg ved ikke, om der er nogen, der har nogle spørgsmål til Jans præsentation. Der er ikke nogen, der har skrevet noget i chatten endnu, i hvert fald. Så det har været fuldstændig krystalklart, Jan. Tak for det. Så vil jeg konstaterer vi lidt foran for programmet, og det er jo bare fint, fordi så kan vi få mere tid til spørgsmål og præsentationer senere. Så vil jeg gerne gå videre til næste punkt, som er hovedpunktet på dagens program, og det er præsentation af det studie, som Wigand og Måø har udført for det projekt, vi snakkede om. Det vil vi præsentere af Søren Eriksen, der er direktør for Wigand og Måø og medlem af ATV siden 2009. Og af Bjarne Bak, der er afdelingsleder for industri- og energieffektivitet, ligeledes i Wigand og Måø. Så
Søren og Bjarne, jeg giver ordet til jer. Ja, tak for, tak for det. Jeg vil lige tage indflyvning. Det er Søren Eriksen, der er først på her, og så vil Bjarne Bak komme på efterfølgende og lede os igennem hele projektet i virkeligheden. Så vi skal ud på en lidt længere rejse nu. Jeg vil lige tage indflyvningen, og indflyvningen det er jo systemets tilgang til verdensmålene. Og for at gøre det mere konkret, det her med det systemiske og det holistiske, så har vi altså taget udgangspunkt i en helt konkret case, hvor vi jo under normale omstændigheder ville tage nogle af verdensmålene ud og vurdere casen i forhold til dem, men hvor vi altså i det her projekt har prøvet at tage noget anden tilgang, hvor vi tager udgangspunkt i alle 17 verdensmål og vurderer fordel og ulemper ved etableringen af sådan et datacenter med udgangspunkt i alle 17 verdensmål. Lige inden vi kommer dertil, så er det måske væsentligt lige at få overlæggeren sat rigtigt i forhold til det her projekt. Vores formål det er at vurdere metode og fremgangsmåde. Altså kan det overhovedet lade sig gøre? Giver det overhovedet mening at anvende den her holistiske tilgang, hvor man vurderer etableringen af et datacenter i forhold til alle 17 verdensmål? Så det er mere et spørgsmål om vurdering af metoden og fremgangsmåden, og om den giver mening, mere end det er en helt konkret specifik analyse og konklusion på de specifikke påvirkninger. Det har vi gjort for nogle af verdensmålene, men det er ikke det, der har været hovedformålet med det, og vi har heller ikke gjort det hele vejen rundt, hvis man har krævet, at vi har brugt væsentligt mere tid på det, fordi det er en ret omfattende opgave. Den her... Det er omdrejningspunktet for de næste 20 minutter, og det er den, vi vil prøve at lede jer igennem. Det er startet med, at vi har taget en holistisk brainstorm, og alt det her det vil vi komme meget længere ned i efterfølgende, en holistisk brainstorm, hvor vi har taget alle 17 verdensmål og vurderet umiddelbare fordele og ulemper ved etableringen af det her datacenter. Og med udgangspunkt i alle de her fordele og ulemper, positive og negative forhold for hver eneste enkelt verdensmål, så har vi efterfølgende lavet noget research, hvor vi har vurderet om, hvorvidt det er muligt at vurdere de her påvirkninger med udgangspunkt i nogle verificerede og troværdige kilder. Vi er ikke gået dybt ned i, om det så er positivt og negativt, og hvor positivt og negativt, men generelt er det nogle udsagn, der kan verificeres ved hjælp af troværdige kilder. Og endelig, og det har vi kun gjort for nogle ganske få af verdensmålene, kommer vi tilbage til, så har vi også tænkt, at det kunne være relevant at prøve for nogle få verdensmål at gå hele vejen i virkeligheden. Og så også med udgangspunkt i de her kilder, vurdere at de her udsagn, altså påvirkningerne, kan de påvises ved hjælp af de her kilder som værende positive eller negative. Det er den rejse, vi vil tage med på i de næste 20 minutter. Inden vi gør det, så tager vi lige den næste her, hvor vi lige skal se på den case, som vi har vurderet de her verdensmål i forhold til, eller vi har brugt verdensmål til at vurdere casen, kan man sige. Casen, det er simpelthen et datacenter, og det er for at gøre noget. Gør det konkret, og i øvrigt også noget, vi har ret stor erfaring med i Viggen Måø fra andre sammenhænge. Vurderer datacenter, der ligger i Danmark nær en storby. Vi har også sagt, at datacenteret det jo i sagens natur anvendes til at udvide den generelle digitalisering af det globale samfund. Om det er det ene eller det andet datacenter, om det er Netflix eller Google eller Facebook, er måske lidt mindre væsentligt i den sammenhæng. Det vi til gengæld fandt ud af meget hurtigt var væsentligt, det var, at der er et meget konkret alternativ. Og alternativet til at etablere det her datacenter, det er, at der ikke bliver etableret noget datacenter. Og derved, at der er mindre udvidelse af den generelle digitalisering i det globale samfund. Så det vil sige, at den her øvelse har sådan set også givet os muligheden for at undersøge det konkrete datacenters direkte påvirkninger, men også de indirekte påvirkninger i form af den digitalisering, som sådan et datacenter medfører. Så det er opgaven, og det er den rejse, som vi vil prøve at tage med ud på i de næste cirka 20 minutters tid. Og herover tager Bjarne over. Yes, og som Søren var inde på, så er det den her model, vi prøver at køre igennem. Og vi tager det meget slavisk, så det vi fremviser her, det er, at vi starter ud med en holistisk brainstorm, hvor vi simpelthen prøver at finde alt. Og måden, vi har gjort det på, det er, at vi har inviteret en masse kloge folk ind til en workshop, og det bestod af professorer, lektorer og andre eksperter, til at sætte dem sammen og prøve at brainstorme. 17 verdensmål er lang tid, og man kunne ret hurtigt bruge en hel dag og også mere på at tale om dem, så vi er nødt til at prøve at gøre det effektivt.
Så derfor der delte vi de her folk ind i grupper, hvor hver gruppe fik en 5-6 verdensmål, og så fik de 7 minutter til hvert verdensmål af brainstorme. Det fungerede meget konkret på med, at alle gruppemedlemmer lige fik et minut eller to til at skrive ting ned på papir, røde, gule og grønne, og så lavede man opsamling i gruppen, og derefter så lavede gruppen så en opsamling i hele plenum på, hvad er det, vi ser af verdensmålet. Og det her, det var de kloge folk, vi fik inviteret ind, og havde en rigtig, rigtig god eftermiddag på det. Her kan vi se, hvordan vi har listet dem op. Det er efter, at vi har været ude i grupperne og haft en 5-6 verdensmål hver, så mødtes vi så, og så gennemgik slavisk hver eneste af dem, så alle fik lov at komme med input på det. Og løbende her kom der så også flere til. I alt så endte det op i 102 udsagn om mulige påvirkninger. Og det er altså på både negative og positive. Der er selvfølgelig en begrænsning på det her, og den største begrænsning er, at det er tid. 17 verdensmål er rigtig meget at køre igennem. Og som vi også ser, så kommer vi 102 udsagn, altså mulige påvirkninger, som vi finder frem til. Og det var jo bare på den tid, der satte af, men var der sat mere af, så kunne man jo muligvis godt være kommet frem til flere. Så er der også en vidensbegrænsning. Det er kloge folk, vi har inviteret ind til workshoppen, men de er selvfølgelig også begrænset af, hvad det er for en viden. Havde vi inviteret andre ind, kunne det jo være, der var kommet andre også. Og så er der også en kompetencefordeling i, hvordan vi har sammensat de her små grupper. Det har vi gjort efter bedste evner, hvad vi troede, der kunne give nogle input til hver af de her verdensmål. Men det kan jo også være, at en anden sammensætning havde givet et andet resultat. De 102 udsagn, altså mulige påvirkninger, kom frem til, inddeler sig i omkring halvdelen positive, og så nogenlunde lille fordelt i mulige negative og mulige tvetydige. Så i alt er der egentlig nogenlunde jævn fordeling mellem verdensmålene, fordeler det sig også sådan mellem mulige og tvetydige og positive og negative, så er det nogenlunde ens, men der er meget forskel på, hvor mange påvirkninger, der kom til de forskellige. Så man kan sige, vi havde flere idéer og mulige og udsagn til nogen, blandt andet sådan en som stop sult, end til sådan en som verdensmål 8 med anstændige jobs og vækst. Det, at der er mange eller få påvirkninger, eller man kan sige mulige påvirkninger, betyder ikke nødvendigvis, at det ene er vigtigere end det andet. Et eksempel, det er netop anstændige jobs og økonomisk vækst, verdensmål nummer 8, hvor der kun er, vi er kun fundet i den her, under den her fremgangsmåde, den her workshop, kun fundet 3 påvirkninger. Men når vi kigger på den, så er det, at digitalisering hjælper til økonomisk vækst. Det er et udsagn. Det er jo til gengæld et ret vigtigt udsagn eller påvirkning, at det hjælper til økonomisk vækst. Det er et ændring af jobmarkedet, hvilket også er noget, der virkelig har noget impact, og muliggør globalisering af produktion uden for kontrollerede rammer, som også er noget, der har en del påvirkning. Så det, at der er få påvirkninger, betyder ikke nødvendigvis, at det er mindre vigtigt end de andre. Derefter vi havde fundet den her lange liste af udsagn, så ville vi jo prøve at se, hvad konkretiserer den. Og i første omgang, så skulle vi finde ud af, jamen, kan vi på nogen måde sandsynliggøre de her påvisninger. Og det første step, det var at finde ud af, hvad skulle egentlig til for at sandsynliggøre dem. Og derefter så finde ud af, jamen, hvor sandsynlige kunne de så være. Det gjorde vi ved, at vi delte op i steps, og her, det var noget, vi ret hurtigt fandt frem til. Det var ikke noget, vi viste under workshoppen, det var noget, vi bagefter fandt frem til, at det, vi kan ikke bare finde én kilde, der viser det her. Og et eksempel er, at der var et udsagn, der sagde, at digitalisering leder til billigere varer, som leder til mindre sult.
der er kommet frem til, det er jo egentlig to steps. Det ene er, at digitalisering leder til billigere varer, altså billigere madvarer, og det er et step, det kan vi prøve at sandsynliggøre. Og så er der et andet step, der hedder, billigere varer leder til mindre sult, som jo er egentlig det, vi finder ud af, fordi mindre sult og stop sult er jo verdensmålet, som vi vil finde ud af, om digitaliseringen påvirker. Så vi deler op i til at først finde ud af, hvad skal der til, for at vi kan sandsynliggøre, at digitalisering leder til billigere varer. Hvad er det for nogle kilder, der skal til? Er det myndigheder, er det analyseinstitutter? Hvornår er vi tilfreds, når vi laver en screening, når vi laver en søgning på det her? Hvornår er vi så stillet os tilfreds med, at nu har vi sandsynliggjort det? Og det næste er også det samme ved, at selve udsagnet, altså at billigere varer, det så leder til mindre sult. Hvad er det, der skal til af kilder, for det er, at vi kan sandsynliggøre det? I alt ledte det jo så til cirka det dobbelte antal kilder, der skulle til, fordi vi jo havde de der 102 mulige påvirkninger, og de fleste af dem, de var delt op i to, før det var, vi kunne lave det link. Og for at det var, vi kunne på nogen måde sandsynliggøre det, så lavede vi en procedure for at prøve at se, om eksisterer de her. Og det er klart, når man skal 102 og sådan noget igennem, så er man nødt til at lave en ret firkantet procedure, for at man ikke bruger uendelig tid, for det kan meget, meget hurtigt være en tidsluger. De typer af kilder, som vi mente var relevante, vi lavede simpelthen under alle de der 102 udsagn og de der to links, skrev vi ned, hvad er det for nogle kilder, som vi vil, være tilfredse med at få, når det er, vi søger efter det her. Og der var en stor del analyseinstitutter, myndigheder, tillagde vi også en vis troværdighed, videnskabelige artikler tillagde, interesseorganisationer, men til her var vi så også meget, der tog vi en vurdering af, om det de interesseorganisationerne, de udtalte sig på, om det var noget, som vi kunne betragte som altså, uafhængigt i forhold til hvad deres bias selvfølgelig vil være, deres interesse vil være. Vi skal også ned, hvad det var for nogle typer af analyser, som vi gerne vil have fra de her institutioner, altså videnskabelige artikler eller analyseinstitutter. Det var en lang række med livscyklusanalyser, værdikæder, ressourcer og sektor, for at komme i bund til det. Så lavede vi den her procedure, som jeg nævnte, for at sandsynliggøre, om de her eksisterede. Og der gik vi ind på Google, og så søgte vi på den type analyse, vi gerne ville have, på det link, vi skulle have. Så hvis det nu var digitalisering leder til billigere madvarer, så var det det, vi søgte på engelsk. Og så skrev vi den type kilde, som vi gerne ville have på det. Hvis det nu var en videnskabelig artikel, så skrev vi det. Eller hvis det var myndigheder, der udtalte sig, så var det vi skrev. Så søgte vi på det, og så vi simpelthen meget simpelt, hvor mange hits vi fik. Vi havde ikke tid til i det her, at læse dem alle sammen, og vi havde heller ikke tid til at køre flere forskellige søgninger igennem, eller køre mange sider igennem. Så vi valgte strukturelt at sige, vi tager de første 20 hits, det svarer cirka til de første to kliks, altså de første to visninger på Google, og så talte vi, hvor mange relevante hits vi kunne finde. Og der talte vi ud fra de linjers beskrivelser, altså de der tre linjer, som Google skriver, som forklaring, og hvad der er grunden til, at den er poppet op som søgeresultat. Og så noterede vi det ud på hver, hvor mange hits er der. Og derefter så lavede vi sådan en vurdering ud af, jamen, ud fra hvor mange hits vi har af relevante artikler og kilder, kan vi så sandsynliggøre, om vi vil kunne påvise det her, eller ikke påvise det. Så der talte vi simpelthen op, hvor mange hits var der ville være relevante. Hvis der ikke var nogen, så mente vi ikke, det kunne sandsynliggøres. Hvis der var mange, så mente vi godt, det kunne sandsynliggøres. Og så skulle det selvfølgelig linkes begge veje. Så hvis man ikke kunne, hvis man kunne sandsynliggøre det ene link, altså digitalisering leder til billigere varer, og det kunne godt sandsynliggøres, men billigere varer kunne man ikke sandsynliggøre lede til mindre sult, jamen så kunne hele linket jo, at digitalisering leder til mindre sult og stopsult, ikke sandsynliggøres. Der er selvfølgelig nogle faldgrupper i den her også, som var i den forrige,
Og de her, de er noget mere systemiske. Altså der er simpelthen systemisk bias og subjektiv bias. Det ene, der er kildevalget, var en vurdering. Det er jo også der har sagt, hvornår stiller vi os tilfredse med, hvad det er for nogle kilder, der skal være. Og søgningen, den var begrænset og biased. Det er jo også, der har valgt, hvad det er for nogle ord, der vi har søgt på. Og det kunne være en anden sammensætning, der vil give et andet resultat. Vurderingen i søgeresultatet var begrænset. Det var kun nogle få linjer, vi læste. Vi havde ikke tid til at gå ind og læse på samtlige af de artikler, som vi fandt relevante, eller synes, der kunne være relevante for det her. Og så en stor joker i det her, det er jo, at Google bygger på algoritmer, som gør det lettere for os at finde ting, men det gør det jo også sværere for os at lave sådan en analyse her, hvor vi bygger på noget så fremmed som objektiv søgning i en digital verden. Og det betyder, at bare at vi var på kontoret her, og hvad vores tidligere søgninger har været, som jo selvfølgelig er meget inden for klima og energi og verdensmål, men det har givet en bias, at vi er siddet her, og at nogle andre med en anden computer et andet sted, vil muligvis have fået 20 andre søgninger. Selve sandsynligheden, som vi satte ind, var alt afhængig af, hvor mange af de her relevante kilder, som vi fandt. Så som jeg sagde, hvis vi ikke fandt nogen, og det var bare, hvis et af linksene ikke kunne finde nogen relevante, men så var det usandsynligt. Op imod, at hvis der var over 5, så mente vi det som højst sandsynligt, at det ville kunne sandsynliggøres, hvis det var, man havde tid til at læse det hele igen. Her var det den minimumsgrænsen, det vil sige, at hvis det var den... Det ene led, der var tre kilder, der kunne synligt gøre det, og en anden, der var 5, jamen, så var det minimum, så var det lige 3, der var den begrænsende faktor. For du skulle jo ligesom sandsynliggøre begge links. Det gav os resultatet her, hvor som egentlig meget stærkt indikerer, at enten så har vi fundet, at de her udsagn, de her mulige påvirkninger, de kan sandsynliggøres, altså højst sandsynliggøres, eller at de er overhovedet ikke kan. Altså at det er svært at finde noget, eller det er meget tvetydigt, hvad man finder. Hvor det der midtersegment med nogle få kilder, er der egentlig ikke så meget af. Så det tyder lidt på, at enten så er der skrevet en masse om det, eller også er der ikke skrevet noget om det. Det fordeler sig nogenlunde jævnt mellem de andre, så de fleste af 18 verdensmålene har nogle ting, som vi vurderer er med høj sandsynlighed kan valideres. Og så er der så en god del af dem, hvor vi ikke kan finde noget på det. Det leder til det sidste step, hvor vi så har taget tre verdensmål ud og lige gået et spadestik dybere, og læse nogle af de der artikler, som jeg sagde, at vi ikke havde tid til at læse i det midterste step, som netop var den her screening af, hvad er det, man leder efter. Så der har vi så taget udgangspunkt i tre verdensmål, som er verdensmål 2, stop sult, og verdensmål 4, kvalitetsuddannelser, og verdensmål 12, ansvarlig produktion og forbrug. Her har vi så gået ind og taget i første omgang fjernede alle dem, der var usandsynlige. Fordi det er klart, hvis de er usandsynlige, så fandt vi jo ikke noget hits, ergo var der ikke noget at læse. Så vi tog alle dem, som havde en mindre sandsynlighed, en sandsynlighed og en høj sandsynlighed. Og så gennemgik dem, gik ind og læste dem, skimmede den, læste abstractet. Hvis det var en 100-sider support, så kunne vi ikke læse den. Men skimmede den og søgte i den for at finde frem til, om det her det kunne sandsynliggøres. Begrænsningerne her er igen tid. Som jeg sagde, vi havde ikke tid til at læse en 100-siders rapport maksimalt abstracted i det. Og hvis det var, man havde mere tid og dybdegående læsning, så kunne man jo højst sandsynligt finde mere. Og så var der jo alle de forrige begrænsninger også, som gør, at eksempelvis alle dem, der har noget med usandsynlighed, usandsynligt at finde, har vi slet ikke kunne finde her. Det er jo de tre, og det er lige fordelingen 18. Som en stopsult, der er altså fire, der var højst sandsynlige, og en, der er mindre sandsynlig. Og det er jo så dem, vi har gået ind og kigget på. Ved stopsult, der har det fordelt sig sådan her.
Det her, det er de 10 mulige påvirkninger, altså de udsagn, som vi er kommet med under workshoppen. Og den grønne markering her indikerer, at det er et positivt, altså en mulig positiv påvirkning. Den gule er tvetydig, og de røde, det er mulige negative. Ude til højre har vi så vist, hvad er det for nogle af dem, som vi i den her analyse, efter den her analyse er vurderet, er mindre sandsynligt, højst sandsynligt og usandsynligt at finde. Og de usandsynlige har vi jo gode grunde ikke haft kilder på, fordi de var der ikke. Og det vi så har gjort, og som eksempel her, det er, at vi har kørt den her stepwise igennem. Så først har vi set på, jamen fra digitalisering over til udsagnet, det vil sige fra digitalisering og over til eksempelvis mere effektivt landbrug, så udsagnet datacenter digitalisering forbedrer teknologisk effektivisering af landbrug. Der er devisen så, at ved forbedring af effektivisering af landbrug, det leder så til mindre sult, altså billigere varer. Så her er hypotesen, at smart farming leder til øget og billigere produktion. Det har vi påvist. Der fandt vi flere artikler, og blandt andet den, der er nævnt her, som netop påviser, at smart farming sænker priserne på madvarer, så gør det mere effektivt at få det ud. Så den betragter vi, yes, ticket af. Derefter så gik vi hen og sagde, jamen det, at der er billigere varer, leder det så til mindre sult? Der ledte vi også efter et analyseinstitut af en videnskabelig artikel, og det har vi ikke kunne påvise. Og det er ikke fordi, der ikke er artikler på det, for det er der, men artiklerne de er modstridige. Nogle siger, at jo, billigere varer, det leder til mindre sult, det gør, at fattige i landet i den her industrielle verden, kan få mere mad og få sundere mad til billigere penge. Men andre kilder siger så, at vi forbedrer os i den universelle verden ved smart farming, det udkonkurrerer så til gengæld afrikanske bønder, som jo så bliver fattigere og derved sulter af den grund. Så det, at der er modstridende udsagn, gør, at vi ikke indtydigt kan sige, at det peger den her retning. Og det betyder så også, at i sidste ende, at så kan vi heller ikke påvise udsagnet om, at datacenter og digitalisering forbedrer teknologisk og effektiv landbrug, som derved hjælper til at stoppe sult. Det har vi så gjort for hver af de her udsagn, og der har vi kunne påvise af de her udsagn to, det er de to, der står her, altså øger viden om humanitære katastrofer og mennesker madspild, hvor de resterende har vi ikke kunne påvise. Ud fra den her screening, igen, den har jo sine begrænsninger, især på tid. Så det betyder jo ikke, at det ikke at en ting, informationen kan være eksisterer, og vi bare ikke har fået tid til at finde den. En anden ting, udsagnet er korrekt, det er bare ikke blevet bevist. Det, der jo, det kan jo godt være, at analysen ikke er blevet lavet. Det samme gjorde vi så ved kvalitetsuddannelser. Her var det fordelingen, at der var 7 mulige påvirkninger, og der var 4, der vurderede, at der kunne sandsynligvis påvises. Vi gennemgik det samme her med datacenter og digitalisering, som gør, at alle har en boghylde og adgang til viden, og derved forøger kvalitetsuddannelsen. Der vil påvise det første, at digitalisering gør, at der er altså mere viden tilgængeligt, og der er flere og flere, der får adgang til webbet og derved får adgang til en større informationsbase. Det næste er så, om det så leder til, at man får en bedre uddannelse. Og der er også lavet studier på det, at vi har fået en mere digital uddannelsesplatform, både på universiteter, men også webinarer og alt muligt andet, har også øget vidensniveauet, altså hævet kvalitetsuddannelsen. Så det mener vi er påvist. Igen med forbehold for, at det kan jo være, at hvis der var en bordet endnu mere i det, at det ville give et andet svar. Men som udgangspunkt, så indikerer det her, at det peger den retning. Der har vi igen kunne gøre noget tilsvarende, og har cirka halvdelen, altså 4, har vi kunne påvise. Og der er altså en tvetydig og tre positive. Og
Det samme har vi så gjort her for verdensmål 12, som er ansvarlig for brug og produktion. Der har vi haft to, der var højst sandsynlige, en sandsynlig og en to mindre sandsynlige. Så der har altså kun været en enkelt, som var usandsynlig. Vi kørte det så samme igennem i forhold til datacenterdeklarering, som fremmer intelligent drift og fremstilling. Og der har vi kunne påvise hele kæden, og derved mener vi også, at det kan godt sandsynliggøres, eller det er, at det har en positiv påvirkning på verdensmålet. Og kommet frem til cirka det samme, så overordnet er konklusionen, at når det er, vi har indikeret, at noget er højst sandsynligt, så har vi for de fleste af dem kunne også sandsynliggøre det, altså, så har vi kunne påvise det. Og det styrker jo lidt den her metode, at det vil være en god idé med en screening, og så og bagefter så dykke dybere ned i det. Så det leder hen til de her lessons learned, som er, at vi mener den her holistiske tilgang, altså det man starter ud holistisk og bredt og tvinger sig til at gå igennem alle verdensmål, er bedre end hvad vi ofte gør, ved at vi siger, hvad er det for nogle verdensmål, som vi lige umiddelbart tror en virksomhed påvirker, og så dykker vi ned i dem, uden at tænke bredere på det. Det, at man vælger, hvornår man stiller sig tilfreds med kilder, er også vigtigt, for ellers kan man blive simpelthen. Det, vi har haft en tidsbegrænsning, har egentlig hjulpet med, at vi har været nødt til at være meget struktureret på, jamen, hvornår stiller vi os tilfredse. Fordi man kan hurtigt komme til at bare Google-søge en hel masse, indtil man finder et eller andet, som nogenlunde indikerer, okay, det er nok godt nok. Men det med, at du bestemmer dig for, jamen, hvad er det specifikt, jeg leder efter? Er det en videnskabelig artikel, jeg stiller mig tilfreds med? Er det en NGO, der udtaler sig? Er det en myndighed? Er det statistik? Er det Danmarks Statistik, jeg vil have, der kommer med noget eller noget tilsvarende? Når du har sagt det, så ved du også meget mere specifikt, hvad det er, du leder efter, hvornår du stiller dig tilfreds, og også hvornår det er, at du skal være mere varsom med, hvad det er, du finder. Det at screene det, tvinger til, nu har jeg kun lige nogle få hits, jeg kan ikke ændre det for meget, giver også et godt overblik, for det giver dig i hvert fald et overblik over, hvad er det for noget, som jeg tror, der kan sandsynligt gøres, og hvad er det for noget, jeg ikke tror. På den måde, så kommer du også til, som jeg viste her, at dem, der er højst sandsynlige, har vi til en stor del vedkommende egentlig godt kunne påvise. Jeg ved godt, at hvis vi havde mere tid, så kunne vi dykke endnu dybere ned i det og have en meget stærkere argumentation for det. Men det har givet en god indikation af, hvor det er, at man kan prioritere sin tid, og hvor man skal prioritere sit fokus. Og så er det, at, som jeg har sagt flere gange, tid er bare en begrænsende faktor. Det har der er 17 verdensmål og et stort emne. Og 102 udsagn, som vi har fundet på det, det giver en helt automatisk begrænsning af, hvor lang tid man kan bruge på hvert. Så hvis det er, at man skulle køre det her i virkelig dybden, så er det jo, så tæller vi ikke det her i timer, så tæller vi det i årsværk. Det var mine afsluttende ord, så vil jeg give ordet tilbage. Tak af herfra og give ordet tilbage til Mikkel. Tak for det, Bjarne. Som I måske kan mærke, så har vi lidt delay i systemet, men tak for en god præsentation af jeres arbejde, og jeg er sikker på, at det giver anledning til nogle spørgsmål, nogle afklarende spørgsmål og nogle diskussionspunkter, som jeg vil opfordre alle jer, der deltager her, til at skrive i chatten, hvis I har nogle spørgsmål. Men mens vi venter på det, så er der faktisk kommet 3 spørgsmål ind i faldrebet på Jans præsentation. Det viser lidt om det her delay, der er. Så jeg fik lukket ned for spørgsmål der, inden vi nåede at stille videre til Jan. Så jeg vil foreslå, at vi faktisk lige starter med de 3 spørgsmål til Jan, og så kan I imens tænke over spørgsmål her til Søren og Bjarne. Så Jan, jeg ved ikke, om du er klar. Så har vi et spørgsmål. Det første spørgsmål her er fra Lia Lefland fra ATV. Og Lias skriver til dig, Jan, spændende at arbejde med fremtidige stakeholder. Hvor langt ud i fremtiden bør man se? Mange teknologier bliver jo afløst hurtigt af nye.
Så Jan, jeg ved ikke, om du har et svar på det? Det er jo situationsbestemt. Så det kommer selvfølgelig an på, hvad det er for en teknologi. Hvis vi for eksempel tager sådan noget som førerløse biler, så har jeg kollegaer, som arbejder med by og plan, der begynder at tænke over, at man kan indrette byer på en helt ny måde, når folk ikke selv kører i deres biler. Man kan optimere transporten, så der skal man kigge relativt langt frem. Hvorimod, hvis det er en simpel teknologi, som vi alle sammen går rundt med i lommen, altså en ny form for smartphone 2, så kan man forestille sig, som Lia også siger, at den hurtigt bliver afløst af noget nyt. Så der er det måske ikke meningsfuldt at kigge frem til 2030 eller 2040. Så det er situationsbestemt, og der må man kigge på den pågældende teknologi for at sige, hvad er det. Det er klart, at det første eksempel, hvor vi har kan indrette vores byer på en helt ny måde, bruge vores byrum helt anderledes, når der ikke skal stå parkerede biler alle vegne. Det er jo noget, som også tager lang tid at realisere. Så der giver det mening at kigge frem til måske både 2030 og 2040, og hvad det er for fremtidige behov, der vil være i denne slags nye byer. Men det er jo vigtigt at se på førerløse biler i hele systemet, og hvad de muliggør i byer. Og det kan I godt høre, det er jo ikke nogen ukompliceret opgave at gøre det, men det er meget vigtigt at gøre det for at afgøre, om er det her faktisk bæredygtig digitalisering. Tak for det, Jan. Der er to yderligere spørgsmål til dig. Det første er fra Morten Wagner fra Forest, som spørger, er grønt IT og bæredygtig digitalisering altid synonymt? Rent forskningsmæssigt bruges de mere eller mindre synonymt. I mange af de kredse, jeg kommer, der taler, der har man et spor på en konference om Green IT, og jeg er med i en special interest group om Green IT. Men flere og flere er begyndt at tale om sustainable digitalization. Men sustainable er ofte knyttet til verdensmålene, og man kan være grøn på andre måder. Så man kan sige, at grøn IT er et bredere begreb end bæredygtig. Grøn er bredere end bæredygtig, mens digitalisering er bredere end IT. Så ja, tror jeg, de er stort set synonymer. Okay, tak for det. Det sidste spørgsmål til dig, Jan, det er, hvor adskiller disse principper sig fra generel designudvikling? Blot for at forstå, hvor det er bæredygtighedsproblemstillingerne, skråstreg løsningerne, slår særligt igennem. Og det er et spørgsmål fra Carsten. Ja, det var jo netop derfor, jeg havde taget princip 2 med. Fordi princip 2 handler om også at tænke over de fremtidige interessenter og hvad de fremtidige behov er. Og det gør man typisk ikke når man i klassisk design. Den anden, jeg havde taget med, som jeg ikke har talt om, det er at prøve at lave en sustainability fit function. Altså at man opvejer de her ting op imod hinanden og prøver at sige, hvad er det, på hvilke områder er det, at det her går ind og arbejder med bæredygtighed. Og det er jo heller ikke noget, som man gør i traditionelt design. Så der er faktisk flere principperne, som er ganske nye af de her. Vi kalder dem design principles for bæredygtighed. Tak for det, Jan. Og så går vi videre til spørgsmål til præsentationen fra Weekend og Måø. Og der er kommet to spørgsmål fra Anders Kvitsau og Christian Rasmussen, som faktisk, de er ikke fuldstændig enslydende, men de går på det samme, som jeg læser dem. Og det er omkring det her tidskrævende og ressourcekrævende, der ligger i jeres metode. De spørger begge to ind til muligheder for med teknologi at effektivisere metoden. Har I brugt automatisering osv., spørger henholdsvis Anders og Christian. Og har I nogle tanker og refleksioner omkring det, hvis man skal forestille sig, at man gør det mere operationelt fremadrettet, hvis I nu skulle lave 10 af sådan nogle her analyser? Ja, tak for det.
Vi har kørt meget på procedurer, så vi har ikke lavet det som en, man kan sige, en eller anden form for machine learning eller lavet en mere digital overhold. Det tror jeg godt, man kunne. Jeg tror ikke, man kommer udenom at man kan sige, lave forarbejdet selv. Man kan sige, de to første steps tror jeg sådan set ikke, man kommer udenom. Det vil sige, at vi skal stadigvæk have en eller anden form for holistisk tilgang. Kan måske godt få noget hjælp til det. Det med, at du bestemmer, hvad det er for nogle kilder, du er tilfreds med, hvornår skal du være tilfreds, tror jeg også, man skal have lidt ind, lidt ind over. Men hele den her søgning, som er super tidskrævende og som virkelig har været begrænsende, det tror jeg vil være stærkt befordrende at få lavet et eller andet automatisk, et eller andet digitalt, et eller andet data mining eller machine learning ind over. Det tror jeg, det er helt enig med spørgeren. Ja, tak for det. Jeg ved ikke, om der er flere spørgsmål til præsentationen her af SDG-vurderingen. Der er ikke kommet nogen ind på chatten. Der er et undervejs. Det kommer med en brevdu igennem rummet her. Yes. Det er Jakob fra DBI. Tak for interessant præsentation til Søren og Bjarne. Hvilke typer af konkrete beslutninger vurderer I, at en sådan analyse kan understøtte eller belyse? Jeg tror, det som den kan belyse, altså når det var, man havde tiden til at komme i mål med den, kan man sige, her der har vi jo analysen her har jo primært været at analysere selve metoden og fremgangen, om den kan bruges. Og det er jo blandt andet det, vi skal have dialog om her bagefter. Om hvor den kan bruges, og hvor er den styrker, hvor den svagheder, og hvor skulle man eventuelt lægge noget vægt. Det, som man kan bruge resultaterne til, altså hvis det var, at man eksempelvis gik dybere ned i det her, og læste alle de her ting igennem, og måske netop automatiserede noget af det, det er jo, at du kan få et overblik over, hvordan er det, at dine projekter, din virksomhed, en bestemt teknologi, den påvirker de her verdensmål. Og det, som vi nok vil bruge anbefale der, det er, at man så bruger det til at screene og fokusere. Altså, så man starter bredt, men man kan ikke, det er også for ambitiøst at sige, nu vil vi prøve at fikse alle 17 verdensmål. Men det er også for uambitiøst at sige, vi som udgangspunkt, så tror vi bare, det er de her to, vi skal høre på. Så det her, det giver en mulighed for at finde frem til, hvad er det for nogen, der vi reelt faktisk har indflydelse på. Og hvad er det for nogen, vi kan gøre noget ved, og så fokusere på det område? Nej, men jeg tror, man kan svare ret enkelt på det. På alle de forhold, det kan være tiltag, og det kan være produkter, virksomheder, alle de forhold, som du tidligere bare ville stille spørgsmål, er det her bæredygtigt eller ej? I stedet for at lave en partialanalyse, som vi er meget tilbøjelige til, så vil man kunne lave den her holistiske og systemiske analyse. Og den vil give et mere nuanceret svar, og den vil måske også give et mere sikkert svar, fordi den partialanalyse, der kan hurtigt lede til fejlslutninger. Fordi det er måske meget fint i forhold til nogle af de bæredygtighedsmål, du måler det op i forhold til, men det kan have en direkte negativ effekt i forhold til nogle andre. Og det er det, man prøver at komme lidt til livs for den her holistiske metode. Ja, så jeg synes, det du nævner her til sidst, det peger på en ret vigtig ting. Altså noget af det, vi tit ser, det er den her cherrypicking, hvor man går ind, og så finder man et SDG eller to, som ens virksomhed bidrager positivt til, og så går man ud og brander sig på dem. Og det er klart, der skulle vi gerne komme et skridt videre, at man faktisk har det fulde billede. Dels selvfølgelig af alle de positive, men også af de eventuelle negative, der er i det her systemiske perspektiv. Men det leder mig til at tænke. I arbejder jo en del med energisystemanalyse, ved jeg, og i den forbindelse arbejder I jo også meget kvantitativt omkring, hvad er carbon footprint for eksempel, og forskellige teknologier, virksomheder osv. Den form for kvantitativ analyse, som jo har den yderligere styrke, at man ikke bare kan sige, om det er godt eller skidt, men man kan sammenligne forskellige alternative ændringer i en virksomheds energiforbrug og energisystem. Og se, hvad for nogle af dem er så bedst, og hvor meget bedre er de egentlig, end det, de gør i dag. Altså en meget kvantitativ tilgang, I har der.
Og der kan man jo godt komme i den udfordring, når man har alle de her mange verdensmål, og nogle er positive, og nogle er negative osv., at man ender med et temmelig mudret billede, som kunne hjælpes af, at man måske kunne kvantificere lidt mere end den her meget kvalitative tilgang, som vi har set i dag. Har I nogle refleksioner på det? Ikke det helt store. Altså selvfølgelig, så vi, som du siger, vi elsker tal, og vi elsker ting, der kan kvantificeres, så det kan sammenlignes direkte. Og det kan nogle af de her verdensmål jo. Altså der er klimaforandring, er muligt at kvantificere. Det er også og forholdsvis muligt for mere ansvarlig produktion og for forbrug. Altså gå ind og se på, hvad der gør, og så på den måde sammenligne. Men at sammenligne verdensmålene imellem hinanden, altså sammenligne klimaforandringer eller ansvarlig produktion for forbrug sammen med stop sult og stop fattigdom, er jo, som du også siger, Michael, jo ikke lige så lige til. Og det kunne jo være det kunne jo være rart at gå ind og sige, jamen, kan vi rangere dem her og sige, at de her er vigtigere end andre? Og det vil jo være, for nogle lande vil nogen være vigtigere end andre, for andre virksomheder vil nogen være vigtigere end andre. Og det tror jeg er en meget subjektiv vurdering. Jeg ved, Michael, du har vist os flere gange, at i tredje verdens lande, blandt andet flere lande i Afrika, jamen der er fokus jo ikke på klima, der er fokus på stop sult og stop fattigdom, hvor i Danmark og her på de her breve, så er så fokus meget på klimaforandring, fordi vi har jo, det andet er ikke et problem for os. Tak for det, Bjørn. Nej, det er ikke enkelt, og jeg tror, vi kommer til at se rigtig meget mere arbejde på det her fremadrettet, fordi det er jo problemstillingen, alle virksomheder kommer til at forholde sig til over de kommende år. Der er et sidste spørgsmål, vi kan nå her, og det er jo super, at der har været tid til alle spørgsmål på det her tidspunkt. Vi vender jo tilbage med en samlet Q&A-session til sidst, når vi har fået de næste indlæg. Men Søren Vildtøj har et spørgsmål her, hvor han skriver, interessant og vigtigt at se holistisk. I så kun på datacenter eller ej, der er jo altid en masse muligheder for optimering af datacenter, som gør det mere eller mindre bæredygtigt. Hvordan kan det indgå i jeres model? Jeg tænker, det spiller en lille smule sammen med det spørgsmål, måske jeg havde før, men jeg ved ikke, om I har et uddybende svar på det. Jo, altså der, man kunne jo sige, vi kunne køre den samme igennem. Med den case, altså sagde, at alternativet er effektivisere et eksisterende datacenter, eller lave et godt datacenter i bedste standard, og alternativet skulle så være at lave et dårligere standard, eller et, der ikke var energieffektivt. Og så på den måde så sammenligne dem. Men jeg tror ikke, man kan bruge noget af det her. Altså metode kan du bruge, og du kan bruge nogle af de samme elementer her. Men jeg tror, at reelt set, du er nødt til at køre den samme igennem, og så lave den case, stille de to alternativer op og sige, det er det, jeg søger på. Ja, og så kan man måske også, skal man også huske på, at det, der har været væsentligt i vores studie her, det har været at finde frem til, om den her metode, den er anvendelig eller ej. Det er ikke så meget, at det er konkret at undersøge det her omkring datacentre kontra et alternativ. Det vi bare hurtigt fandt ud af, det var lidt vigtigt for diskussionen og for at få vurderet metoden, at vi havde et meget konkret alternativ, vi kunne måle op imod. Hvis ikke vi havde det her meget konkrete alternativ, så blev det på en eller anden måde et meget mudret eller bevægeligt afsæt, som tog noget fokus væk fra selve det at vurdere metoden. Godt, tak for jeres svar. Vi har så inviteret tre proponenter, kunne man måske kalde dem, eller tre personer, som har ekspertise på hver sin, på hver sin vinkel ind i forhold til det her oplæg fra Søren og Bjarne. Og de vil hver bruge en 7-8 minutter på at kommentere på, hvad de ser som styrker og svagheder i studiet. Og så er der også tid til lige kort spørgsmål og svar efterfølgende. Og den første af dem har vi allerede mødt, det er Jan Pris Heje. Så Jan, du har en 7-8 minutter her til at kommentere på, hvad du ser som styrker og svagheder i Vegan Måges arbejde. Ja, tak. Den første styrke
synes jeg er, at metoden kommer rundt om rigtig mange ting. Altså den her holistiske, systemiske tilgang, den virker rigtig god. Og noget af det, jeg især godt kan lide, er relateret tilbage til noget kvalitetstænkning fra Japan. Der har man en teknik, som hedder 5 times why. Altså at man spørger, hvorfor 5 gange? Fordi de symptomer, man ser på overfladen, ofte ikke er det, man kalder root cause. Og der kan man altså ved at spørge 5 gange, hvorfor komme tilbage til dem. Og der har den her metode, den afdækker i hvert fald 3 led, som vi så i præsentationen. Ting, der umiddelbart kan ses som et problem, kan længere tilbage i kæden være et mindre problem eller ligefrem en løsning. Så det synes jeg er rigtig godt, og måske kan man arbejde mere systematisk med at komme mere end 3 led, rundt om mere end 3 led. Jeg synes også, det er en god måde at involvere mange interessenter. Og her var det 9 styk, og jeg var selv en af dem, og det, som metode var det en vældig god måde at blive involveret, og Så jeg synes, at metoden kommer rigtig godt fra det her. Den er også så beskrevet i steps og hvad man gør, at den er rimelig gentagbar, og det er også en rigtig god ting med en metode. Det var styrkerne. Der er også nogle svagheder. En af dem er, at det, som jeg havde fat i før, nemlig at dem, der er med omkring bordet, professorer, lektorer, eksperter, de bliver bedt om at brainstorme, men det betyder typisk, at de kommer med det verdenssyn, de har i dag. Der er ingen systematisk måde at prøve at se ind i fremtiden, se efter fremtidige interessenter eller se efter fremtidige behov. Og det er for nogle teknologier, nu nævnte jeg selv eksemplet med førerløse biler, der kan det være et ganske stort problem. Så det mener jeg er en svaghed. Så vil jeg dele mine slides. Og Jan, du skal lige lave skærmdeling. Ja, men det er jeg i gang med. Det burde komme frem nu. Så jeg havde de her principper, og der kiggede vi på princip 2 før, om identify stakeholder relationships within the ecology og tage dem ud i fremtiden. Det jeg nu vil tage fat i, det er et andet princip, nemlig det der handler om, som en del af designet, at man skal kigge på, man skal afveje alle de ting, der bidrager til bæredygtighed. Og der har vi arbejdet med, at man kan helt generelt gøre ting bæredygtige på 3 måder. Man kan konservere, bevare eksisterende ressourcer. Man kan restaurere, altså genskabe eksisterende ressourcer. Eller man kan gøre dem modstandsdygtige, resiliente. Og det, hvis vi tegner det ind på billedet fra før, Så er conservation og restoration, det handler meget om design i nutiden. Mens det at skabe modstandsdygtighed kan relateres til de fremtidige behov. Og det at tænke over en ny teknologi, hvordan kan den være med til at genskabe ressourcer, restaurere ressourcer eller gøre den modstandsdygtig i forhold til fremtidens behov, det er det, vi kalder en sustainability fit function. Og der det her, som Vegan Måge har præsenteret, den her metode, der var det jo klart en forudsætning, at de blev ikke scoret op mod hinanden, de blev ikke vægtet op mod hinanden. De blev hver især af de ting, der blev de vægtet, og var de påvist, eller var de i mindre grad påvist, eller var de ikke påvist. Så det var den eneste kvalificering, der lå i det. Og der kunne det være godt, at man kiggede på, hvad er det for en type af bæredygtighed, conservation, restoration eller resilience, der bidrages til. Så det er den der med, om det er påvist eller ej, det er en meget simpel kvalificering.
så synes jeg også, nu har jeg en gammel baggrund som ISO 9000 auditor, og der arbejder man meget med objektive vidnesbyrd. Og det kan man sige, at det har det er der også forsøgt her i form af at kigge på, hvor mange Google hits er der, og er der akademiske artikler bagved og sådan noget. Men jeg kiggede på den første af de referencer, der var i præsentationen. Den er fra noget, der hedder Global Forum. Og helt ærligt, der er jo stor forskel på kvaliteten af akademiske referencer. Og jeg aner ikke, om Global Forum er en på højde med Nature Science, altså de bedste tidsskrifter, eller at det er et inferiørt sted med et flot navn. Så jeg synes ikke, at eller der kunne det være bedre, at det ikke bare er kvalificeret med en akademisk artikel, men også hvor god er kvaliteten af den akademiske artikel. Er det acceptable kilder eller ej? Den sidste ting, jeg vil nævne, og så er mine 7 minutter ved at være gået, det er, at det der med myndigheder som en datakilde, det har vi jo vendt os til, i hvert fald i en dansk kontekst, at det er kan man sagtens stole på, men myndigheder i andre lande kan klart have et bias. Så vi har jo for nylig her i verden set, hvordan præsident Trump i USA har påvirket nogen af myndighederne der. Og det vil sige, at man skal passe på, at man ikke bare tager en myndighed som datakilde, uden at forholde sig kritisk til, om det kommer med et bias. Så det var de svagheder, jeg havde set. Men som helhed, så synes jeg faktisk, at metoden her har nogle klare styrker. Og især den her kortlægning af kæden af problemer og sammenhænge, synes jeg er en rigtig fin ting med metoden. Tak for det, Jan. Vi har tid til lige en kort reaktion fra Søren og Bjarne, om der er noget, I kan se, I kan bruge det her til, om det giver nogen anledning til nogen tanker hos jer. Tak for det. Og vi er sådan set fuldstændig enige med dig, Jan, og et af svaghederne er jo netop også det, vi har pointeret, så det er vi helt enige i, at der er en vidensbias. Det er de folk, der vi har sat sammen, som har en anden. Der er også en bias i forhold til, at det er os, der vælger, om den her artikel nu er tilfredsstillende. Lige det step, det var jo også meget tidsbegrænset, og det var en screening af det. Så det er klart, hvis man virkelig skulle dykke ned og finde frem til de her påvirkninger på verdensmål for digitalisering, så skulle det være nogen, som netop havde tiden, men også havde forudsætningerne for at vide, om den ene datakilde, om det ene journal var bedre end det andet. Og så tror jeg også, det vi var inde på før med automatisering, altså simpelthen bare få en højere vidensbase, få det hurtigere igennem. Ja, helt enig. Så jeg er helt enig, og jeg synes, det vil være punkter, som kunne styrke modellen i videre arbejde. Ja, tak for det. Vi har en til opponent her, som er Brian Vejrum Værens, som er professor på Aalborg Universitet, industriel produktion og medlem af ATV siden 2021. Og Brian er aktiv i gruppen Fremtidens Produktion. Så Brian, vil du kommentere på styrker og svagheder i det, som du ser det? Ja, tak for det. Jamen, det har jo været spændende at være med i den her proces og kigge på SDG'erne. Jamen, jeg hedder Brian Vejrum Værens og er professor på Institut for Materiale og Produktion på Aalborg Universitet, hvor jeg arbejder primært med smart produktion, så jeg har også tilladt mig at tage udgangspunkt i det her arbejde med smart produktion, når jeg nu skal kommentere det her SDG-arbejde. Det er klart, at produktion er både en væsentlig kilde til SDG-løsninger, men også en væsentlig kilde til SDG-udfordringer.
Så derfor er det også vigtigt at se produktionen i et holistisk sammenhæng. Og hertil er verdensmålene et rigtig fint værktøj, som måske også gør, at vi ikke udelukkende kan fortabe os i kampen med CO2, men også skal huske på vores impact på den omgivende verden og på de materialer, som også er en central del af produktionen og produktionens impact på verden. Derudover så skal vi også sikre gode og sikre jobs, når vi taler industri, så det er også væsentlige faktorer. Jeg er meget enig med Jan i, at der også er nogle udfordringer ved den analyse, som der er lavet, hvor en mere kildekritisk tilgang godt kunne have været ønsket, også når man ser på den faktor, der hedder SDG 12 og produktion og forbrug, hvor de kilder, der nævnes i materialet, måske ikke helt er de kilder, som jeg ville have valgt at fokusere på, hvis jeg skulle have lavet analysen. Men der er rigtig fint idé i det, og det er helt klart, at smart produktion er med til at skabe et centralt grundlag for, at vi også kan være bæredygtige. Men det er ikke noget, der kommer automatisk af sig selv. Så derfor er det måske også mere vigtigt egentlig at spørge, hvordan at digitalisering kan understøtte en bæredygtig omstilling i industrien, og under hvilke betingelser det kan lade sig gøre. Det er jo sådan, når man tænker produktion, så er bæredygtighed en ud af flere performancekriterier, og de interagerer både positivt og negativt med hinanden. Og specifikt så skal en produktionsvirksomhed jo både være konkurrencedygtig, men også bæredygtig samtidig. Det betyder også, at man skal kunne leve op til nogle omkostningsniveauer. Man skal kunne leve op til nogle krav til fleksibilitet og hastighed til markedet, som nogle gange kommer til at ske på bekostning af, at vi er bæredygtige. Så her er der nogle dilemmaer, som vi også skal forholde os til, og som måske kræver en videre nuancering af vores arbejde med SDG'erne som målepunkter. Målet for industrien er jo klart, at vi arbejder os hen imod at skabe en absolut afkobling af vores ressourceforbrug i forhold til den vækst, som vi har. Indtil videre så har industrien meget dygtigt formået at lave en relativ afkobling af sit ressourceforbrug. Og det vil sige, at hver gang man producerer en enhed, jamen så er man også mere ressourceeffektiv, end man var i går. Problemet er bare, at der har været vækst, så vi producerer også flere enheder, og det gør, at den absolute impact på vores omgivelser er stigende til stadighed. Og det er et centralt problemstilling, som vi skal arbejde med og adressere. Kigger man specifikt på datacenter, jamen så er et datacenter i forhold til industrien er jo en leverandør på linje med leverandører af energi eller leverandører af materialer, og det er klart, at industrien skal være bedre og dygtige til at stille krav til de leverandører. Og her kan SDG'erne også være et middel til at hjælpe os med det. For eksempel har vi netop i dag jo set, at Aalborg Portland de skifter over til gasnettet om nogle år, hvilket vil betyde rigtig meget i forhold til et mere bæredygtigt energiforbrug på en af vores allerstørste energiforbrugere i Danmark. Samtidig har vi også set, at flere store forbrugere af energi begynder at arbejde med intelligent styring af deres energiforbrug, som jo igen kræver dataydelser og digitalisering, hvor de i højere grad kan skifte mellem forskellige typer af energikilder, alt efter både omkostninger og alt efter bæredygtighed. Spørgsmålet er bare, hvad det så er for nogle kriterier, vi egentlig lægger til grund. Er det primært omkostninger, vi fokuserer på, eller er det
også bæredygtighed med ind som en af de faktorer, vi kigger på. Så derfor er vi nødt til at nuancere vores arbejde i højere grad omkring de her spørgsmål. En central diskussion, som vi har arbejdet med på Aalborg Universitet, er spørgsmålet om transparens og dataanvendelse, som driver for både, at vi kan have en statisk efficiens, altså at vi kan blive mere effektive i forhold til at drive de enkelte ressourcecykler, men også at vi i stigende grad skal være dygtigere til at springe imellem forskellige ressourcecykler. Det er klart, at står man med et materiale, det billede jeg havde på lige før fra vores smart produktionslaboratorie, hvor jeg stod sammen med Grundfos, og vi har nogle diskussioner med Grundfos omkring, hvordan man kan gå fra, at de recycler deres materialer og deres komponenter, til at de rent faktisk begynder at genanvende nogle af deres komponenter i nye produktion, der skal ud mod markedet. Og det betyder så, at man skifter fra en ressourcecyklus ned mod en anden. Og her er data og transparens i værdikæden en central faktor i forhold til at understøtte det her skift fra, at man går fra recycling til remanufacturing. Fordi kan man vide noget om, hvordan pumpen den har fungeret i sin livstid, jamen så kan man også bedre vurdere de potentialer, der er tilbage i de komponenter, som man står med i hænderne, når man har skilt pumpen med i de delkomponenter, som den nogle gange består af. Så er Industri 4.0 lige med industriel bæredygtighed? Ja, både og. Det handler i vid udstrækning om, hvordan vi formår at omsætte vores adgang til mere data og den transparens, som vi kan få ud af det. Men det er klart, at der er nogle centrale potentialer i det, som vi allerede har set. Så vi kan sådan set se på, hvordan data kan spille en rolle i forbindelse med både det, at vi forlænger vores produktlivstider, det med, at vi bliver mere effektive med at bruge vores ressourcer, det, at vi bliver bedre til at stille krav til vores leverandører af central infrastruktur, om det er energi, eller det er vores materialer, eller de maskiner, som vi køber ind som produktion. Jamen så er der nogle centrale potentialer her, som vi kan sætte i spil fra digitalisering. Så jeg køber helt klart den præmis, at der er nogle store potentialer i Industri 4.0, som kan hjælpe os med at skabe bæredygtig produktion. Men samtidig så handler det meget om, hvordan vi formår at omsætte de potentialer i praksis. Så det var sådan set de kommentarer, som jeg havde. Tak for det, Brian. Og vi andre Søren, jeres refleksioner og kommentarer på det? Nej, vi har egentlig ikke så meget. Jeg synes, det er et godt supplement, og vi er meget enige i de her betragtninger. Omkring det her med kilerne, det er helt rigtigt. Det ville være rigtig fint at have gået noget dybere ned i kilerne, men igen har tiden været den her faktor, hvor vi ligesom måtte forholde os til, at er det kilder af den ene eller den anden type, og så har vi jo kun for nogle ganske få af målene været i stand til at gå ned og kigge konkret på, hvad det er, de her kilder, de kom frem til, og dermed også lave en meget specifik vurdering af kvaliteten af de enkelte kilder. Så det er igen tiden, der har været en knap faktor der. Ja. Jamen, godt. Tak for det. Så vil jeg gerne give ordet til den sidste opponent, som vi har. Det er Anne-Marie Engel, som er Program Director i Novo Nordisk Fonden, og som har været medlem af ATV siden 2015, hvor hun er aktiv i ATV-rådet for teknologi og samfund. Så Anne-Marie, ordet er dit. Tak for det. Tak for muligheden for at være med her. Jeg har ikke været med i de indledende øvelser i forhold til at
få rapporten og analysen på bordet, så jeg er stand ind i dag for et andet medlem af rådet. Jeg tænker, at jeg lige vil give en lille kort indflydelse til, hvordan vi har arbejdet med nogle af de spørgsmål, som kobler rigtig fint op til det her, og den måde, metoden er bygget op på i rådet. Det var helt tilbage fra dengang, det hedder ATV's Tænketank, at vi lavede et projekt, som handler om mennesker og teknologi, og vi var enige om, at det skulle ikke ende som en rapport, men som noget dynamisk og levende, som kunne bruges løbende. Så vi endte med, at via nogle workshops og en Christiansborg-konference, som aldrig blev på grund af forskellige former for aflysninger, at nå frem til 12 spørgsmål, som vi gerne ville, at man som beslutningstager, når ny teknologi skulle indføres, havde i baghovedet og fik diskuteret, for at have grænsefladen mellem mennesker og ny teknologi in mente hele tiden. Og at vi har kategoriseret dem under noget, som handler om værdier, noget, der handler om uddannelse, dannelse og livslang læring, så det er noget af det, jeg har kigget på her også. Noget, som handler om samfundshensyn og sammenhængskraft, og noget, som handler om vækst og arbejdsmarked. Så det er meget spot on i forhold til det, vi har arbejdet med her. Jeg ved ikke, om man kan se det på billedet, men i baggrunden her, der hænger et stykke julepynt, og det er ikke, fordi jeg har glemt at tage den ned, men det er faktisk en reminder til mig selv, som også er en reminder, vi har arbejdet med i den her gruppe, at man skal huske, at nissen flytter med. Så når man har den her type diskussioner om indførelse af ny teknologi, så er det et meget godt sted at stoppe og sige, er der nogle gamle kulturelle ting eller vaner, eller hvad det nu er, som vi flytter med ind i den her nye teknologi, som vi ellers tror kan gøre verden til et bedre sted at være. Så derfor hænger der en nisse i baggrunden. Jeg synes, at metoden her er rigtig fin i forhold til at tage SDG'erne med ind som en fælles reference, som forhåbentlig sænker sig i os alle sammen og bliver et fælles referencepunkt for os alle sammen, også efter det tidspunkt, hvor de egentlig er designet til at løbe ud. Jeg tror, at de har fået en eviggyldighed og en validitet, som det er rigtig vigtigt, at man i de sammenhæng, hvor man kan, faktisk husker at tage med ind i sit arbejde, så de i højere og højere grad bliver et fælles værdi- og referencesæt for alle mulige typer af beslutninger. Jeg har nogle spørgsmål og lidt nogle refleksioner, kan man sige. Så altså, tak for at bruge SDG'erne som en fælles referenceramme, som er vigtig for os alle sammen. Jeg tror, at når man arbejder med det her, så er det rigtig vigtigt hele tiden at have i baghovedet, hvorfor laver vi egentlig den her analyse? Hvad er meningen med den? Har vi en helt fri spilleplade, som jeg egentlig oplever, at I har haft her i det her tænkte eksempel, I har arbejdet med? Eller er der nogen, som politisk, økonomisk, i en virksomhed, hvor det kan være, faktisk har truffet beslutningen om, at vi skal den her vej, eller vi skal have sådan en, eller afskaffe sådan en? Så er der nogle rammer eller begrænsninger omkring det her, som man må arbejde bedst muligt indenfor, og så frit som muligt indenfor. Men hvis de er der, så skal de i hvert fald deklareres. Så er ordet transparens kommet til mig flere gange i diskussionen, og jeres fremlæggelse af analysen her, det tror jeg er meget, meget vigtigt at have sig for øje, når man skal bruge resultaterne af sådan en analyse fremadrettet. Og lidt i samme boldgade, en slags studiedesign måske, at være tydelig omkring det. Og så nogle nedslag og refleksioner. Alle verdensmålene er i spil her. Skal de altid det? Som udgangspunkt, når man laver sådan en analyse her. Og hvis ikke de skal, hvornår i processen vælger man så nogle af dem fra? Eller hvornår i processen bliver man tydelig omkring, at vi prioriterer de her verdensmål og i mindre grad de her verdensmål? Hvis man laver sådan en analyse her, så har den jo en meget, meget høj grad af kompleksitet, selv med de begrænsninger, I har haft her i form af, hvor mange mennesker har kunne være med, og hvor lang tid har I haft til at lave det. Så hvordan tænker man videre ind i at få det her til at blive brugervenligt for et større publikum, og måske helt ned på individniveau? Det brainstorming-panel, I har sat sammen her, det er et særligt segment af kloge hoveder, som i hvert fald er rigtig, rigtig gode til at brainstorme. Det er jeg ikke spor i tvivl om. Er det den rigtige sammensætning af et brainstorming-panel altid? Kan man tænke sig en situation, hvor man sørger for at sætte et panel sammen, så der er repræsentanter for potentielle vindere og potentielle tabere i forhold til beslutninger, der måtte blive truffet her? Det tror jeg er vigtigt at tage med også. Så er der omkring kilderne, og hvordan man udøver kildekritik på noget, som man får ud af sådan en analyse her. Hvad er vigtigst for hvem i den her proces, og hvem har egentlig lov til at sige, hvem har lov til at lave den endelige beslutningsliste omkring,
hvilke kilder, hvilke typer af kilder, man prioriterer højst. Og dermed altså få det rigtige fokus på troværdigheden af det produkt eller den rapport, man ender med at dele med verden omkring sig. Og er det altid sådan, at den viden, der er til rådighed derude, er den nok? Eller kan man også ved at bruge den her analysemetode komme frem til, at der er noget viden, vi mangler? Så er vi simpelthen nødt til ikke bare at mappe, men også at bibringe diskussionen noget viden, som den ellers måske mangler. Så er der det med algoritmerne bag hits, det var I selv inde på. Det kan i hvert fald være en svaghed, hvis ikke man prøver at udfordre dem på en eller anden måde. Og så er der en tanke, skal man altid have en modanalyse med? Skal man i virkeligheden have to parallelle analyser, der hedder, vi laver et datacenter, hvad sker der ved det? Eller vi laver ikke noget datacenter, hvad sker der ved det? Ikke bare et energieffektivt eller ikke energieffektivt datacenter, men vi siger, vi vil ikke have et. Hvilken indflydelse har det så på verdensmål af forskellige slags? Og så nogle tanker i forhold til, hvordan syntetiserer man den her meget komplekse viden til de videre formål, den skal bruges til. Hvor skal den hen næste gang? Skal den på Christiansborg? Skal den på folkemøde? Skal den i elevrådet? Skal den i et eller andet beslutningsforum i en virksomhed? Det tror jeg er vigtigt her med os. Og så omkring, det tror jeg, at en af de andre har været inde på også, det her med, kan man ikke bruge noget AI til at lave den første screening? Kan man designe nogle screeningsparametre, og så lade nogle andre kræfter lave den første screening af de kilder, der findes? Så tusind tak for at få lov til at være med, og jeg håber, vi kan komme til at diskutere nogle af de her spørgsmål fremadrettet. Tak. Mange tak, Anne-Marie. Rigtig mange gode spørgsmål der. I kan nok ikke nå at forholde jer til dem alle sammen, Søren og Bjarne, men har I nogle umiddelbare refleksioner her? Jeg tænker, det er et spørgsmål, der helt klart skal med i den videre diskussion af de her ting. Men Søren og Bjarne, en umiddelbar reaktion? Ja, tak for rigtig mange gode spørgsmål og kommentarer, og nogle vi kunne bruge rigtig lang tid på. Jeg vil lige tage et par stykker af dem i hvert fald, som måske er særlig vigtige lige at adressere. Den her med, skal man virkelig tage alle verdensmålene? Det er jo et rigtig godt spørgsmål, og det har vi også brugt lidt tid på at overveje. Og svaret er ja, du skal starte med alle verdensmålene, tror jeg, er konklusionen fra den her analyse. Derefter kan du, når du har lavet den første screening på alle 17 verdensmål, så kan du tage nogle af dem ud og sige, dem her, dem behøver du måske ikke at gøre så meget mere ud af. Men del af den her øvelse var faktisk, eller en del af konklusionen på den her øvelse var i virkeligheden, at nogle af de verdensmål, som man måske umiddelbart ikke ved første blik ville antage, havde den helt store betydning for konklusionen på, om hvorvidt sådan datacenter det er bæredygtigt eller ej. De havde faktisk en ganske stor konsekvens, og du kunne risikere at lede til fejlslutninger, hvis du ikke havde alle verdensmålene med, men alene brugte din konklusion på basis af en partiel betragtning, altså på basis af nogle af verdensmålene. Jeg er helt enig i din betragtning omkring det her med sammensætning. Nu har vi sammensat en masse generalister med meget, meget kloge mennesker. Man kunne vælge at sammensætte det ud på nogle synspunkter, der bliver repræsenteret alt muligt andet. Det vil være super relevant, om man vil komme til tror jeg, nogle lidt andre konklusioner. Og tilsvarende med det her med at indhente viden udefra, det vil også være super relevant. Lige omkring det her med datacenter, faktisk var vores alternativ var ikke at etablere et datacenter. Så det var et spørgsmål om at etablere et datacenter på det pågældende sted, altså nær en større dansk by, kontra ikke at etablere et datacenter. Så det var meget konkret det alternativ, vi målte op imod. Ja, og det mener vi også er vigtigt, at ligesom skal være et alternativ, for at du kan lave en delta og sammenligne det på den måde. I forhold til både ja, det med kildekritik også, Der var det også, og det samme med brainstorm-segmentet, det var også en af vores faldgrupper, som vi nævnte, at det, vi valgte de folk, for vi tror, det er jo de klogeste, lige kunne komme derind, og vi kunne have valgt andre, og vi kunne have gjort det meget, meget større, og vi kunne have gjort det ud fra andre synspunkter. Og det samme med kilder, det har jo også været os, der har kigget på dem, og det har været begrænset tid, vi har nået at kigge på det, og det sidste step har jo netop været en screening mere, end at det her det er påvist. Så ved alle de der, hvor vi har påvist dem, har vi også skrevet, at et større studie kan meget muligt komme frem til
komme frem til et andet. Så det her har været mere en analyse af metoden og den styrker, dens faldgrupper, og mange af de svagheder er jo både blevet nævnt her, men er også blevet nævnt som mulige faldgrupper her i den, altså de her begrænsninger. Og så var du inde på, om der var viden nok, og det mener, og det kan jo netop sagtens være, at der ikke er det. Altså de alle de steder, hvor der er, vi ikke kan finde noget ved vores procedurer og søge det, jamen det er jo fordi, at vi jo ikke kan finde det. Det betyder ikke, at det ikke eksisterer. Det betyder bare, at vi ikke kan finde det. Men det kan også godt være, at det ikke eksisterer. Det kan være, at der ikke er lavet de analyser, som skal belyse de her udfordringer og de her påvirkninger. Så det giver jo, der kan metoden måske også være med til at indikere, hvor er det, vi skal ud og søge efter ny viden og lave nye analyser. Ja. Tak. Tak for det, og tak til vores tre opponenter for nogle rigtig berigende kommentarer og refleksioner over det, vi har set. Vi går nu til noget lidt andet, som er et andet element i det projekt, vi har kørt i Akademiet for Tekniske Videnskaber, hvor vi altså har forsøgt at prøve at få defineret, hvad er egentlig den rolle, vi fremover kan spille som teknologieksperter med henblik på at inspirere, belyse, vurdere den rolle, teknologien skal spille i en bæredygtig omstilling fremover. En af de ting, der gik meget igen i vores interne diskussioner, det var ordet systemisk. Altså det her, vi skulle have et systemisk perspektiv, jeg var lidt inde på det før, livscyklusperspektiv, men have et systemisk perspektiv på teknologien, og også systemisk perspektiv på dens effekter. Vi skulle have det der brede dækning af de forskellige miljøeffekter. Men som konsekvens af det, så tænkte vi, det kunne være spændende at prøve at finde ud af, om der er andre steder i verden, hvor man har arbejdet. Hvis nu Danmark skal være et foregangsland inden for det her, hvis nu Danmark skal være et af verdens ledende science og engineering regioner for en bæredygtig omstilling, altså kun, vi er kun knap 6 millioner, godt 5,5 millioner mennesker i Danmark, så det er sådan set lige meget, hvad vi gør i det store billede, er der nogen, der siger. Ikke? Og det er klart, at vores påvirkning i det samlede billede ikke batter ret meget, selvom den ikke nødvendigvis er særlig bæredygtig, men det kunne være, at den måske leve med. Men vores muligheder for at inspirere, for at skabe løsninger, for at demonstrere løsninger osv. er enorm i kraft af det samfund, vi er, og i kraft af den industri og den teknologi, vi har. Og derfor så tænker vi, at Danmark skal have en meget vigtig rolle som inspirator fremadrettet. Men det betyder jo ikke, at vi ikke skal kigge os omkring og se, om der er andre områder, som kunne inspirere os gennem deres arbejde med en mere systemisk tilgang til bæredygtighed. Og det leder os til at bede Angela Hjalsted, som vil præsentere sit arbejde for os nu, om at prøve at lave en kortlægning og finde nogle eksempler på en systemisk tilgang til bæredygtighed, som vi kan lade os inspirere af i Danmark fremadrettet, med fokus, særlig fokus på teknologi og teknologiens rolle i forhold til bæredygtighed. Når Angela har jeg haft den fornøjelse, Angela er civilingeniør, og jeg har haft den fornøjelse at arbejde sammen med hende igennem et par år ude på Danmarks Tekniske Universitet. Hun er nu selvstændig rådgiver, og det er den egenskab, hun har lavet det arbejde, hun skal præsentere nu. Så Angela, værsgo. Tak skal du have, Michael. Går jeg igennem her? Ja. Ja, hører jeg. Nu kan jeg ikke se mig selv, men jeg går ud fra, at I både kan se mig og min præsentation. Tak for præsentationen, Michael. Og ja, nu her mod slutningen på arbejdsdagen, så tager vi lige et skridt tilbage og et zoom ud, og så skal jeg se, om jeg kan måske inspirere og sådan tage et blik på, hvad der ellers foregår ude i verden af spændende ting og bæredygtighedsprojekter. Jeg har som sagt lavet noget research på det her, og har fundet i alt 21 forskellige eksempler, som jeg faktisk synes, man kunne kalde for systemiske, altså at de arbejder med bæredygtighed på en systemisk måde. Her der gennemgår jeg bare 7 af dem, som alle sammen fokuserer på alle SDG'erne, enten implicit eller eksplicit. Og hele listen med de 21 og en masse metodeovervejelser, kildekritik, al den slags opsummeringer og dit og dat, det kommer til at ligge på ATV's hjemmeside bagefter. Men fordi jeg har 10 minutter, så har jeg bare udvalgt ligesom nogle highlights. Og lad os springe direkte ind i, hvordan jeg har udvalgt de her eksempler. Fordi ja, Michael har jo introduceret mig, som sagt. Min virksomhed hedder Sustainula, og jeg er miljøingeniør fra DTU og faktisk også antropolog, så
Jeg arbejder i virkeligheden også noget tværvidenskabeligt og har skrevet speciale i absolut bæredygtighed, som også har et krydsfelt med systemisk og holistisk bæredygtighedstænkning. Yes, så jeg har ligesom formuleret nogle udvalgelseskriterier for, hvilke nogle eksempler vi skulle fokusere på, fordi det ville være fornemt jo, hvis der bare ligesom, når man søgte på Google, som Vegan Moe jo også har gjort, kom en liste over, her har vi de her systemiske bæredygtighedsprojekter. Ordet systemisk er ikke noget, som man bruger særlig meget endnu ude i verden omkring de her projekter, men det er helt klart up and coming. Så det er fedt, hvis vi kan være frontrunners på det, og hvis ATV ligesom kan bidrage med det. Og de fire kriterier, som jeg har fokuseret på, er, at der skal selvfølgelig være et teknologiperspektiv, fordi vi fokuserer på teknologi i det her projekt. Tilgangen skal være systemisk, holistisk, og i det her tilfælde, fordi det handler om SDG'erne i dag, så har jeg valgt at fokusere på på 7 eksempler, hvor alle SDG'erne er i spil, som sagt. Det næste kriterie er, hvorvidt der er noget at lære. Altså, vi skulle gerne kunne lære noget af det eksempel, vi for eksempel ser i et andet land, i en by. Og der skal helst være eksempler på eller muligheder for anvendelse, som så er det seneste, det sidste kriterie. Så lad os i virkeligheden bare springe direkte ned i det, og vi starter lokalt med det første eksempel i Aarhus, sådan relativt lokalt i hvert fald i Danmark. De har nemlig en bæredygtig byudviklingsplan, som bygger på 5 Aarhus-mål, som I kan se her. De anvender grøn teknologi, smarte teknologier, nye teknologier, skriver de om, til at opnå de her mål. Og de specificerer ikke særlig meget lige præcis, hvilket noget, men snakker om teknologier. Tilgangen er systemisk i det, den takler bæredygtighed fra mange forskellige vinkler. De snakker både om social, økonomisk og miljømæssige vinkler, altså the triple bottom line. Der er helt klart noget at lære på den måde, at de har sat nogle konkrete målsætninger, hvilket gør det nemmere ligesom at vurdere, hvorvidt og hvornår man opnår dem, og hvad man måske ikke opnår osv. Så det synes jeg var helt klart en styrke ved den her plan. Noget andet, jeg vil fremhæve, er, at de arbejder sammen. I Aarhus arbejder de sammen med borgerne, byudviklere, fællesråd, erhvervslivet og andre myndigheder. Så det er ikke ligesom en institution, der bare kommer og siger, sådan her gør vi det, men det er interaktivt, og det synes jeg også lød, hvad skal vi sige, som en bæredygtig måde at arbejde på. I virkeligheden. Og vi springer videre til det næste eksempel. Så tager vi til Amsterdam, hvor de har som den første by implementeret det, der hedder Donut Economics, som I sikkert har hørt om. Det er den britiske økonom Kate Raworth, som har lavet den her teori om Donut Economics, og man skal holde sig inden for donutens grænser, både de øvre og de nedre. De øvre er de miljømæssige, og de nedre er de sociale. Og jeg har et billede af det senere, så hvis der er nogle spørgsmål til det, kan vi komme mere ind på det. Men så det er altså teknologisk baseret i den model, som hun har bygget, og er systemisk, fordi hun netop, økonomen her, har udgangspunkt i rigtig mange forskellige bæredygtighedsperspektiver, både inden for det miljømæssige og det sociale, og det linker hun så til det økonomiske. Så jeg vil argumentere for, at hun faktisk kommer ind på alle SDG'erne sådan indirekte. Og Amsterdam har også været en smart city, som nogle af jer måske ved, og der kan også godt være noget overlap der, vil jeg tro. Det spændende ved den her case er, at nu er det ikke bare et akademisk framework, nu er det ikke bare en bog og en teori, nu er det også anvendt på en by, som i virkeligheden er ved at implementere nogle af de her retningslinjer og frameworket, så det er ret spændende. For eksempel så bruger de det, når de skal lave offentlig indkøb af en af de ting, som de fremhæver, af den måde, de anvender det på. Men vi hopper straks videre, fordi jeg giver bare lige et kig ind i de her forskellige eksempler, jeg har fundet. Vi hopper nu helt op på landeniveau. Vi hopper til Frankrig, hvor de bruger Planetary Boundaries og Donut Economics integreret. Og Planetary Boundaries er et framework, som er udviklet af Stockholm Resilience Center, som laver en holistisk, kvantitativ bæredygtighedsvurdering af miljømæssige grænser. Og I kender dem sikkert også mange af jer.
Så det er altså teknologiperspektivet af de to frameworks, og, og de er systemiske i sig selv. Og læringen herfra, som jeg lige vil nævne, er, lad os nu endelig offentliggøre ting, som vi finder ud af på engelsk, fordi mit franske, det lader lidt tilbage at ønske, må man vist indrømme. Og jeg har været nødt til at, at tygge mig igennem den her rapport på fransk, som de ikke synes, de skulle oversætte til engelsk. Så ja, jeg kan i hvert fald se, at den er datatung, men, og jeg kan se nogle af deres udregninger, og det ser alt sammen godt ud, men det er også på fransk. Og de siger selv, at de er de første til at anvende den her kombination af Planetary Boundaries og Donut Economics som et analytisk framework for at lave en bæredygtighedsvurdering på landsplan simpelthen, som I kan se forsiden på her. Så det er spændende. Og hernede i venstre hjørne, altså de her slides, de kommer op bagefter, der er links til mere information til alle casesne. Yes. Vi smutter videre til den næste, som er The New Institute i Hamburg. Det er et institut, som faktisk starter op her i 2021 og skal forske i systemisk forandring. Hov, kom vi lige for langt, sådan der. Og faktisk har fokus på humanistisk og socialvidenskabelig forskning, men altså linker det til klima og miljø, og dermed netop også er systemisk i sit udgangspunkt, fordi det netop forsker i, eller de skal forske i skæringspunktet mellem det miljømæssige, økonomiske og sociale og ja, demokrati og økologi, siger de selv. Det kunne være en rigtig, rigtig spændende sparringspartner for ATV at have kontakt til, og ledes af Maja Goebel, som man måske kunne ja, have et samarbejde med, og det er sådan et lidt mere akademisk perspektiv, men de siger også selv, at de gerne vil arbejde fra det akademiske til noget med impact, så det ikke kun bliver på skrivebordet, men kommer ud og bliver til handling. Og det kan jeg altid godt lide at høre, når folk siger. Det næste eksempel er System Change Compass, og nu er vi helt op på EU-niveau. EU har netop her i oktober sidste år udgivet den her strategi af System Change Compass for at opnå den her European Green Deal. Og det er så linket med hele coronavirus-situationen, hvilket giver rigtig god mening i betragtning af, hvor vi befinder os lige nu. Og de snakker rigtig meget om teknologisk udvikling, innovation, digitalisering, som vi også har snakket om i dag, og også nye teknologier har. Ja, jeg går ret meget ned i detaljen. Der er en kæmpe stor rapport, som I kan læse mere om, hvis I klikker på det link der igen. Går helt eksplicit holistisk til værks. Igen, de bruger ikke ordet systemisk, men bruger ordet holistisk. Siger faktisk systemisk transformation, som også er noget af det, som vi har haft fokus på i det her projekt. Og noget af det, jeg synes, der er rigtig fedt ved dem, som jeg har nævnt, er, at de netop rammesætter udviklingen med den nuværende situation, nemlig covid-19. Og det giver rigtig god mening, fordi så kan folk ligesom forholde sig til det, tror jeg, på EU-niveau. Og der er også et hårdt slående forord af formanden for EU-kommissionen, og det giver også god mening, tror jeg, at have hende som sådan en form for talerør for ligesom at understrege vigtigheden i det her. Det er en lang rapport, og der er noget af det, hvor de faktisk anvender det allerede, er, at de har sådan et princip med champions, så de udvælger nogle forskellige lokale champions i Europa, altså eksempler på for eksempel virksomheder eller myndigheder, som laver noget systemisk bæredygtighedsarbejde, som man ligesom kan bruge som pejlemærke. Og det giver rigtig god mening at gøre det konkret på den måde. Nå, vi går videre til det næste eksempel, som er en lidt anden boldgade. Det er nemlig sådan et kommercielt perspektiv, som jeg også synes kan være virkelig spændende og nyttigt. Deloitte har nemlig lavet en rapport om 35 case studies, hvor de går ind og laver en bæredygtighedsvurdering for hver eneste virksomhed, så det er anvendelsen. Og det er teknologivirksomheder, de fleste af dem, men tilgangen, som de bruger i sig selv, er ikke nødvendigvis teknologisk baseret noget særligt. De baserer den på SDG'erne. Og de fokuserer på et antal SDG'er for hver virksomhed, men ikke alle sammen for hver virksomhed. Så overordnet kommer de igennem dem alle sammen, men de zoomer ligesom ind på nogle af dem. Så det er ikke præcis, som Søren fra Vigga Måge vil gøre det, kan jeg høre. Men det er sådan, de gør det her, for ligesom at komme igennem det, tror jeg. Og læringen fra det her eksempel kunne så måske være, at måske er done better than perfect. Altså, måske er det, altså de får i hvert fald
kommet vidt omkring, og de får virkelig lavet mange opgaver for mange forskellige virksomheder, og får sandsynligvis hjulpet dem med at blive noget mere bæredygtige. Om de sådan er helt i bund, det ved man ikke. Og om noget af det måske også godt kan gå hen og ligne greenwashing, det ved jeg heller ikke. Og det skal man så huske at have en mente, når man siger, done is better than perfect, selvfølgelig. Det er en balancegang, som er ret spændende, og som man kunne snakke om i 100 år. Men lad os fortsætte. Det sidste eksempel, jeg har med, er FN's nordeuropæiske samarbejde her, så et internationalt samarbejde. Sustainable Development Solutions Network kalder de det, som netop bruger videnskab og teknologi til at løse bæredygtighedsudfordringer. Og de har også en hel masse eksempler på virksomheder, de arbejder sammen med, cases. Dem har vi hernede i bunden, nogle links til. De er eksplicit systemiske i deres tilgang, og har en hel masse samarbejdspartnere, som også er noget af det, man kunne lære af på den måde, at man, altså som vi faktisk gør nu, er ude og undersøge, hvad der ellers findes af eksisterende viden og projekter, og som simpelthen arbejder sammen med dem og fremmer hinandens dagsordner, fordi hvis nogen allerede har opfundet den dybe tallerken i Sverige, så behøver vi jo ikke at gøre det, så kan vi måske slutte os sammen med dem. Og det ser ud til, at de allerede har et ret bredt netværk her af bæredygtighedsinitiativer. Og det kan man slå op her på det link, jeg har her. Yes, og nu tror jeg allerede, at vi er ved at være igennem. Så nu har vi tid til spørgsmål, og som sagt, så kommer den udvidede version af det her oplæg til at ligge på ATV's hjemmeside med en masse metodeovervejelser osv. Og jeg siger bare tak og tillykke til den kvikke observatør, eller hvad skal vi sige, deltager, som har opdaget ordspillet i Sustainula, måske i min virksomhedsnavn. Anyway, vi går nu videre til spørgsmål, og tak fordi I lyttede med. Tak for det, Angela. Tak for det, det tyder på, eller det er jo en guldgruppe af information og gode eksempler, som jeg opfordrer alle til at gå ind og finde på ATV's hjemmeside, når vi får den publiceret der. Der er masser af inspiration. Altså det, vi har set her, er jo bare et udvalg. Jeg tænker ikke et helt tilfældigt udvalg, men stadigvæk et udvalg, så der er meget mere kommet. Og der er tid nu til nogle spørgsmål til Angelas præsentation, vil jeg sige, i første omgang. Men selvfølgelig også, hvis der i mellemtiden er kommet nogle yderligere spørgsmål eller kommentarer til noget af det, vi har set tidligere. Der er et enkelt spørgsmål. Det er så ikke til Angela endnu. Det kan være, vi lige skal vente lidt, Angela, fordi der er lidt delay det her. Men der er faktisk et spørgsmål fra Ulla Rytger til Søren og Bjarne, som et follow-up på Jans kommentar, altså helt tilbage lige efter jeres præsentation. Ulla spørger, hvad siger I til, hvis jeres metode skal udvikles, så den tager højde for fremtidige stakeholder, sådan som Jan nævnte? Det er et godt spørgsmål. Tak for det, Ulla. Der skal man jo tage det ind i overvejelserne, både i det analytiske, altså hvad er det kan, og så skal man jo overveje det også i selve det her segment, når man hiver folk ind til brainstorm, hvordan der man kan udvide den. Den er ikke nem, så det er nok en af dem, der også skal arbejdes videre på for at udvikle modellen. Ja. Ja, der er ikke nogen spørgsmål endnu i chatten, men jeg har da et enkelt spørgsmål til Angela, fordi nu snakker vi jo meget om teknologiens rolle, og det var også et fokuspunkt i din kortlægning her. Der er nogen, en regering, der snakker om en hockeystick-effekt, hockeystavs-effekt osv., hvordan teknologien, der snakker om teknisk effekt, teknologien skal komme og klare det for os. Er du kommet på tværs af noget, hvor man er enig i nogle af de ting, du har set, og forholde sig til teknologiens rolle i forhold til samfundets rolle i øvrigt, borgernes rolle, vores adfærdsmønstres rolle osv. Har du nogle refleksioner på baggrund af det, du har været igennem omkring det? Måske lige
Ja, rigtig godt spørgsmål, synes jeg. Og i virkeligheden så er min primære refleksion over det, at det er som om folk ikke har lyst til at snakke særlig eksplicit om det i de her rapporter. Altså det, jeg tror, det er sådan politisk sprængfarligt at prøve at begynde på den slags. Så derfor er det ikke noget, der står særlig meget om. Der er ikke nogen, der har lyst til at lægge hele ansvaret over på forbrugeren eller over på politikeren. Og der er ikke nogen, der har lyst til at sige noget om, at det er teknologien, der skal komme og redde os eller ej. Men det er i hvert fald eksplicit helt klart, at altså, der er ikke nogen af de her eksempler, jeg har læst, som lader til udelukkende at tro, at teknologi kan redde os og er vejen frem. Det er der ikke nogen, der sådan siger eksplicit. Så selvfølgelig spiller teknologiudvikling en kæmpestor rolle, og alle eksemplerne nævner det. Men meget tit så er det ret vagt, og så er der ikke så mange ord på præcis, hvad det er for nogle nye teknologier og innovation, som skal være det, der kommer ud af de her projekter. Og det er så også værd at sige, at projekterne er stadig under opsejling, mange af dem, og mange af dem de er skudt i søen nu, og så er det sådan noget med, at så skal man evaluere igen en gang i 2025 og se, hvordan det ligesom er gået. Men så nej, altså, jeg synes ikke, at det er særlig tydeligt, hvilken rolle samfund og teknologi skal spille, udover at de altid står sidestillet, og projekterne eksplicit fokuserer på begge dele. Ja, det er tricky, og det tror jeg også, at resten af verden synes. Prøv lige at unmute. Vi hører jo ofte Franke med de gule veste, den reaktion, de reaktioner, der kom der, som et eksempel på, hvad der kan ske, hvis man prøver at pushe noget omstilling med en eller anden bæredygtighedsagtig dagsorden, og så den ikke har medejerskab i befolkningen. Så det er jo helt afgørende, at altså den her diskussion omkring, hvordan sikrer vi, at det her det bliver medejerskab. Vi så det måske ved sidste folketingsvalg, hvor det pludselig kommer som et pres nedefra, sådan blev det i hvert fald udlagt af nogen, at nu vil vi have en grøn omstilling. Og så flytter politikerne sig, det er selvfølgelig en anden situation, men i det øjeblik, det så kommer i praksis og betyder, at man ikke kan få kød i kantinerne, eller hvad det nu kan være af ændringer, der skal til, så bliver den jo meget følsom. Men der er altså ikke nogen af de ting, du har set, hvor man er inde sådan eksplicit at forholde sig til, hvordan får vi medejerskab på det her? Er jeg på igen? Ja. Tak. Ja, så altså, der er eksempler på, hvordan borgere kan få medejerskab, og det handler om at ting helt ned til noget så banalt som affaldssortering og netop bæredygtig mad på institutioner og den slags. Så der er forslag til den slags, men jeg synes ikke, det er eksplicit, at det er hverken borgerens eller politikernes ansvar i det hele. Men der er bestemt eksempler på, hvordan borgeren kan tage medansvar på den måde. Godt. Tak for det, Angela. Der er en kommentar eller spørgsmål fra Uwe Hermann, som skrev et super godt oplæg. Mange tak. Ved de eksempler, du viste, er der allerede nogle konkrete resultater? Ting, der blev opnået takket ved disse rapporter. Altså, du nævnte før, at meget af det er sådan ret nyt, men er der nogle konkrete resultater, du kan dele? Ja, det ville jeg ønske, der var. Jeg skulle i virkeligheden nok bruge længere tid på så at grave videre, fordi den her research er fra efteråret, efterår vinter. Det kan være, der er kommet nogle resultater på nogle af projekterne og rapporterne nu, men det meste er ret nyt, så desværre så kan jeg ikke rigtig sige, hvordan det går med det. Men jeg kan sige, at med mange af de cases, som der kommer til at være links til i de slides, der kommer op, så kan man gå ind og ligesom følge deres udvikling, og de altså sådan de helt specifikke individuelle virksomheder har ofte resultater på deres hjemmesider og siger ligesom noget om, hvordan det går undervejs. Så det skal der nok være, men overordnet er det helt klart noget, der har længere tidshorisont, og som man ville skulle tjekke op på om et år eller sådan noget, eller om 5 år. Men godt spørgsmål.
Ja, men så er det jo fedt, at vi har dine links i præsentationen og i rapporten også. Lia Lefland fra ECB har et spørgsmål også til dig, Andila. Når du har været de mange relevante cases igennem, hvor er du blevet mest overrasket, skråstreg inspireret over tilgangen? Ja, også et godt spørgsmål. Altså, jeg tror, jeg vil fremhæve to eksempler. Den ene er A System Change Compass, som på EU-niveau udlægger en sindssygt ambitiøs plan, og virkelig viser med den rapport, at det er noget, som EU gerne vil tage alvorligt. Og de går ret meget i dybden, og det er en lang rapport. Altså, hvordan det så bliver implementeret, det bliver spændende at se, fordi en ting er selvfølgelig at skrive en kæmpe stor rapport på EU-plan, og så bliver det nemlig rigtig spændende at følge med i. Ikke? Men jeg synes, ambitionsniveauet er højt i den rapport, og kan godt anbefale, at man går ind og skimmer lidt, hvis man har lyst til det. Og derudover, så synes jeg, det er enormt inspirerende at se den anvendelse, der finder sted af et akademisk framework, et teoretisk framework, netop Donut Economics og faktisk også Planetary Boundaries, som foregår i Amsterdam og London og København, taler faktisk også om at implementere det her framework som udviklingsstrategi og som sådan en byudviklingsplan. Og jeg synes, det er virkelig spændende at se forskning anvendt i virkeligheden på den måde. Så det synes jeg også har været helt vildt inspirerende, at se, at det faktisk bliver aktuelt. Ja, jeg tror lige, der var en interruption her, men faktisk, når jeg kigger på uret, så kan jeg se, at vi nærmer os den planmæssige afslutning af mødet, og jeg vil gerne bruge lejligheden her til at takke vores oplægsholdere, især Vigand Måø og Angela Jalsted for deres spændende både det arbejde, de har lagt i at forberede de her oplæg i det studie, de har lavet, men også for deres præsentationer i dag. Og også vores tre opponenter, Jan, Brian og Anne-Marie, for rigtig gode refleksioner. Og selvfølgelig tak til jer, som har set med her for gode spørgsmål. Jeg synes, der er kommet en masse godt og inspirerende for os her i Akademiet for Tekniske Videnskaber ud af den her øvelse. Og vi står jo over for en kæmpe opgave, som vi ser det i hvert fald, som teknologiens stemme i forhold til teknologiens rolle i den bæredygtige omstilling, som vi er fuld gang med, og som vi skal have op i et helt andet gear, hvis vi skal nå for eksempel regerings- eller Folketingets 70% reduktionsmål, samtidig med, at vi skal betragte den overordnede bæredygtighed, ikke kun klimaet i det. Så mange tak for det. Tak også til Villumfonden, som har muliggjort det her arbejde gennem en donation til ATV. Det er fantastisk, og jeg synes, man får rigtig meget ud af pengene, som I kan se på den her type af projekter. Og tak til ATV's digitale vismænd, som også har bidraget her. Så med det, så vil jeg gerne takke alle sammen for jeres deltagelse i dag, og håbe, at I har fundet inspiration til at tage det her videre ud i virkelighedens verden. Tak.